Vi kender ham alle sammen, venner. JK FIFA har været i gang igen med at russe ud i noget dumt, som har gjort, at jeg har kunnet lave en video omkring det, så det er perfekt. JK FIFA, hvis I kender ham, cirka dobbelt så mange subscriber som mig. Hvad sker der inden for det? Altså, det må vi lige få lavet om på. Lad os lave en deal her. Og lad os lave den her deal med, at I går ned og subscriber nu. I ser den her video til enden. Og så efter den, så kan I sige til jer selv, følg jer med underhold, ved du hvad? Ja, det gjorde jeg. Jeg forbliver subscribet. Eller I kan vælge at sige, jeg får sgu ikke underhold, jeg unsubscribe igen. Og vi kender jo Joko, han er svedt, han er Patreon. Han er Patreon, det han er. Det er faktisk det, han er, ja. Men så gik jeg ind på en stream, her forleden, og så var jeg sådan lidt... Fuck, det der er sindssygt, dude. Hvor jeg lader, jeg bliver syv, jeg lader. Oh, sorry. Så er jeg sådan, der er no way, Joko han choker, hvad sker der? Men nej, så træk han kortet. Prøv ikke klar på at se, hvor desperat jeg er for at få 14 wins. Jeg fortryder ingenting. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Men ved du hvad, Joko er største, han er den, der har størst indflydelse på det her dansk FIFA-mark, og derfor så tænkte jeg, vi bliver sgu nødt til at gå hans vej. Jeg har med vilje, valgt at have tre kampe tilbage. Jeg skal vinde alle tre for 14 wins. Jeg skal vinde alle tre for at få de her Team of Season pakker. Dem skal jeg jo meget gerne have til rewards. Men nu kommer det fede, fordi vi har selvfølgelig holdet klar. Og bum! Prøv lige at se et hold, vi har. No! Det havde jeg ikke forventet. Ja! Yes! Nej! Der er ikke så meget at sige. Hvis det er sådan, at man får 14 wins, så må det jo være, hvad det er. Lad os springe ind til kampene. Lad os se, om vi kan gøre det samme som JK, eller om jeg... Choker, og der er en grund til, at jeg er dårlig end Joko. Det... Nej, det er... Nej. Første kamp, Ingen lånekort. Hehe, syg. Det ligger spillet der. Ashley Cole smækker den ind over. Ej. Declan Rice, Vieira. Og så er det Angri. Så ved vi godt, hvad klokken har slået, ikke? Så, vent, midt i angrebet, virkelig, shit, det virkede. Nej! Den er god. Løb, Rondon, han spiller i Everton, goddammit. Diaby, Angri. Altså, hvad der foregår? Diaby, kan vi sende ham? Thierry Angri, forrull, bam, der. Finessen! Ja, med venstrebenet. Fordi det er jo... Selvfølgelig vil man gøre det i den position, fordi den går jo altid ind i FIFA, ikke? Bumser. Så er det Diaby. Ligger videre. Angri. Ball roll. Near post. Lånekort. Feels good. Angri. Det føles faktisk godt. Puh, ja. Nej. Hvad der foregår? Ja, styr på det. Kom. Diaby. Boom. GG. Game over. Du kan lige så godt quit. 3-0 efter 42 minutter. Hvorfor gør jeg det der hele tiden? Okay, det er blevet en dum vej nu. Nej, jeg trykkede ikke, jeg committed ikke. Det gjorde jeg ikke. Vi har mentalt. Han sigter op mod højre hjørne. Så spørger man, om han vil skyde midten, eller hvad han vil. Han skal have opgøren, ikke? Ej, jeg griner ikke. Ej, altså alle kan lave fejl. Bro, han har haft mange chancer. Er du sindssygt, jeg er Mathilde. Det værste er, at han er en decent spiller, og jeg pisser på ham med de her lånekort. Oh no. Ej, nej, jeg ved ikke, hvad jeg ved det til. Jeg ved ikke, er det sådan her, at JK spiller VL? What? Okay, ved du hvad? Det fortjener nok. Han må gerne lige få et lille trøst i mig. Det må han gerne. Alright, første kamp blev dub. Selvfølgelig gør det, når vi har Joko Tactics. Ja tak! Og det er en rigtig kærlighedsvideo til Joko. Det er bare fordi, Joko giver god råd til, hvordan du vinder dine FUT-champs-kampe. Og det er jeg bare taknemmelig for, og derfor så tænker jeg, at jeg laver en video på det. Alright, next game. Cruyff?
En babs, en kungo, en kungo, oh my god, så en Patreon, no, oh, vi skal svede. Men vi har Ike Moments, det glemte jeg lige, vi kan godt slappe lidt af, vi kan godt hygge os, ja tak. Angri gør det, han gør bedst, kom nu. Kan I mærke det? 14 wins? Jeg ved ikke, hvorfor 14 wins skulle lyde som den lyd, men det gør det. Og så er der Angri. Så er der Angri igen. Total! Tysse på mikrofonen. Tysse. Sæt dig på den. Eller nej, vent, nej, så snor det kun af mig og mikrofonen, der er i det her rum. Holland! Ja, ja, 3-0. Ej, nu gør det der igen. Det er dumt. Åh, dumt man. Og der. Så gør man det. 4-0. Hvilket også betyder finito. Erling Haaland. Smækker den tilbage. Skrop bagud. Så kommer Thierry Henry. My man har vildt stillet sig FK. Du får ikke Rhymes point længere for Futchamps-kampe. Alright, game over. Endelig efter han har stillet sig FK. Selvfølgelig. Men jeg... Kan vi blame ham, når jeg bruger alt jeg kommer om at slå en kort? Nok ikke. Men til sidste kamp nu, jeg skal sikre de floor wins nu, det skal jeg lige. Nu er det faktisk serious business. Nu er vi nået så langt. Nu skal vi gøre det. Please, jeg gider ikke. Okay, nej, det er fint nok. Det er faktisk fint nok det der. Ja, det kan jeg godt klare. Please, jeg gider ikke. Ikke på den sidste kamp. Ikke når jeg er 13-6. Altså, kom over. Diaby. Lægger den der videre. Haaland. Hvad er det for en tv-redning? Ej. Nej, please, Angri! Hvad? Den kan rise. Der! Ej, hvor er det godt spillet. Kom nu! Der. Angri! Bukayo? Bukayo Saka? Haaland? Bukayo Saka! Kom nu, mand! Du er så vild, Saka. 2-1 lige en pause. Ja, tak. Big moment. Fund den over. Terry! What? Nej. Kom nu, Declan Rice. Det er nu. Declan Rice. Oh my... Hvad? En god bold. Det er så god bold. Overskud. Ja. Saka. Vi giver det sidste game, så bliver vi det. Nej. Hvor er jeg dum. Jeg er så... ekstremt dum. Altså sådan, what? Well, ekstra tid. Det kan faktisk gøres. Så ekstremt nemt. 91 minutter spillet, og vi er allerede foran igen. Hvorfor? Altså, sådan alle steder, man kan præge den ind, så præger vi den simpelthen foran spilleren. Jamen, lad os gøre det. Thierry Henry. Gør det 4-3. Nu kan vi lige tage en slapper, ikke? Tak. Så. Angri! Hvem anden skulle afgøre det end Thierry Angri? Kom nu. Ja, tak, vi gør det. Tak, Joko. Prøv at se, Joko har altid ret. Kæmpe fornøjelse, man. Vi ender med at få de 14 wins igen back to back. Ja, tak. Og ja, rewards, det kan I jo se på kanalen i morgen. I kan allerede se et godt indblik af her, hvad vi kommer til at få, så det glæder jeg mig til at se. Vi vinker farvel til det skønne hold, som I kan se her. Jamen, det ser godt ud. Jeg kommer til at savne jer, Maldini, Viera, Angri, kan jeg beholde jer? Kunne jeg det? Det kunne fandme være lækkert. No! Det havde jeg ikke forventet. Ja, yes, nej.
Hej så alle sammen, og velkommen til... Måske lidt bedre ved LRX, så kunne det være. Tak fordi, at I gad med på den her mega random video. Egentlig, når man tænker over det. Men det er ofte det, der sker på kanalen, og ja. Smid like, subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej.